Kære alle i Randers Kommune. 2014 blev året, hvor vi gik helt nye veje. Vi kunne nemlig indvie en helt ny vejstrækning. En, som vi har arbejdet på i mange år. Den blev i projektfasen kaldt Det Nordlige Hængsel, ud fra et regionalt perspektiv. Men efter indvielsen har den fået et nyt navn, som sætter den ind i et Randers perspektiv. Den hedder Ringvej Syd. Således blev nord til syd her i Randers Kommune. Det er der ikke ret mange andre kommuner, der kan prale af. Men vi er ikke blot gået nye veje, der er også blevet kastet lys over land, sådan helt bogstaveligt. I Udbyhøj, som er en af vores perler i kommunen, er der nu endelig blevet opsat gadebelysning. Det tegner lyst for fremtiden i Udbyhøj. 2014 var året, hvor 2 prominente Randersborgere kunne være fyldt 100 år. Multikunstneren Svend Dalsgaard og statsminister Jens Otto Krag. Begge er blevet fejret behørigt. Svend Dalsgaards kunst har været på særudstilling på Randers Kunstmuseum. Hans skulptur Pigen i Gudenåen er blevet genskabt, og pladsen foran værket er blevet omdøbt og opkaldt efter kunstneren. Den hedder nu Svend Dalsgaards Plads. På Jens Otto Krags 100-års fødselsdag fik vi besøg af statsminister Helle Thorning-Schmidt. Der var taler og kransenedlæggelser på Jens Otto Krags plads. Og Socialdemokraterne skænkede et malet portræt af Jens Otto Krag til Randers Kommune. Randers Kommune er kommet i filmproducenternes søgelys. I 2012 satte filmen Hvidstengruppen Randers Kommune på landkortet. Og i 2014 dannede Hotel Randers rammen om optagelserne til den nye film Comeback med Anders V. Bertelsen i hovedrollen. Der er nu noget særligt ved Randers, og nu har filmfolk også fået øjnene op for det. Hvem ved, måske bliver Randers i fremtiden Danmarks svar på Hollywood. Vi har det godt i Randers Kommune. Men vi kan ikke bare leve i vores egen lille boble. Verden uden for Europa står i flammer, og vi er nu vidne til den alvorligste flygtningesituation siden 2. verdenskrig. I Randers Kommune tager vi vores del af ansvaret. Vi har siden 2012 haft et asylcenter i Randers Midtby med 200 personer, og i efteråret 2014 oprettede vi et nyt midlertidigt center i Langå med 50 pladser. Det har været en stor glæde for mig at opleve, hvor venligt og imødekommende borgerne i Langå har taget imod flygtningene. Det er nok ikke gået nogens næse forbi, at vi i 2014 har diskuteret en ny skolestruktur i Randers Kommune. Mange sten er blevet vendt. Mange argumenter er blevet bragt på bordet. Og vi byrådsmedlemmer har indgået mange kompromiser for at nå frem til den aftale, der nu foreligger. Mange borgere har henvendt sig til os, og en del har protesteret. Andre forældre og børn ser det som en god mulighed for at fremtidssikre folkeskolen i Randers Kommune. Jeg har stor respekt for borgernes bekymringer for, hvad ændringerne vil komme til at betyde. Men nu er vi nået frem til en plan, som løser de udfordringer, vi står overfor, med faldende elevtal og ønsket om at styrke de skoler, der forbliver. Jeg forventer, at vi stemmer planen igennem den 12. januar 2015. Og jeg er overbevist om, at den nye skolestruktur vil løfte kvaliteten, således at vi kan gå fremtiden trygt i møde i folkeskolen i Randers Kommune. Men kvaliteten afhænger af lærerne og pædagogerne, for det er dem, der skal tage vare på børnene og deres undervisning. Derfor skal vi sørge for at give dem de bedst mulige arbejdsbetingelser. Hvis jeg var borgmester, ville jeg sigte mod at give lærerne mere fleksible arbejdstider. Ved årsskiftet er det tid til at se fremad. Her i Randers Kommune vil der ske flere ting i 2015, som får betydning for fremtiden. Randers Water and Wellness åbner den 4. februar. Hermed kan vi i Randers tilbyde Østjyllands nyeste vandland med subtropisk badeland, Danmarks længste vandrutsjebane og topmoderne faciliteter til svømning, fitness og wellness. Jeg tror, det kommer til at tiltrække besøgende fra et meget stort opland, og jeg tror, det vil skabe arbejdspladser og ny vækst i kommunen. I begyndelsen af 2015 skal Socialdemokraterne i Randers vælge ny spidskandidat for partiet. Dermed sættes der navn på, hvem der måske bliver borgmester i Randers fra 2017. Jeg stiller op til posten.
Men det er de socialdemokratiske partimedlemmer i Randers Kommune, der bestemmer, om det skal være mig eller en anden. Uanset hvem det bliver, får det en betydning for kommunens fremtid. Hvem skal tegne Randers Kommunes profil fra 2017? I 2015 kan vi fejre 100 års demokrati i Danmark. Ganske vist er grundloven fra 1849, men det var først i 1915, at hele Danmarks voksne befolkning fik stemmeret. Nu fik kvinderne omsider også stemmeret på lige fod med mændene. I Langå markerer vi jubilæet med et stort program søndag den 8. marts i Kulturhuset Langå. Under overskriften Kvinder i demokratiets tjeneste vil kvindelige politikere fra Socialdemokraterne, Venstre, Socialistisk Folkeparti og Det Radikale Venstre holde oplæg. Der vil også være levende musik og café. Alle er velkomne, også mænd, og arrangementet er gratis. I 2015 skal der også afholdes folketingsvalg. Og her er det vigtigt, at så mange som muligt af vores lokale folketingskandidater bliver valgt ind, så Randers Kommune er godt repræsenteret på tinge. Ellers frygter jeg, at Venstre på Christiansborg vil flytte ressourcer fra E45 til den hærvejsmotorvej, som de drømmer om. Og så kan det have lange udsigter med udvidelsen af E45, som er så tvingende nødvendig. Derudover skal vi også have nogen til at arbejde for den østbro over Randers Fjord, som kan løse vores trafikproblemer i Randers Midtby. I Randers Kommune har vi meget at være stolte af. Vi har vores mangfoldige foreningsliv, en lang række dygtige håndværkere og virksomheder, alle vores dygtige velfærdsarbejdere i hjemmeplejen, i daginstitutioner på skolerne, flere sociale væresteder, vi har vores topsportshold inden for fodbold, håndbold og andre idrætsgrene, og alle de idrætsfolk, der sætter Randers på landkortet og bruger deres fritid på at træne vores børn og unge. Vi har Randers Regnskov, Danmarks hyggeligste bymidte, mange muligheder for kulturelle oplevelser, Regionshospitalet Randers med høj faglighed og et omsorgsfuldt personale, vores mange uddannelser og ikke mindst vores smukke, unikke natur med fjord, å, skove, bakker, søer og vandløb. Men det er ikke kun vores fysiske omgivelser, vi kan være stolte af. Vi har også nogle stærke værdier. Mod, medmenneskelighed og omsorg kendetegner borgerne i Randers Kommune. Anden juledag blev en mand reddet fra druknedøden i Randers Havn, takket være 3 borgeres snarrådighed, styrke og mod. Og ved dette års indsamling til julehjælpen i Randers har vi oplevet stor gavmildhed. Vi passer på hinanden i Randers Kommune. Og derfor er det også med glæde, jeg ser frem til mod 2015. Sammen kan vi udvikle vores kommune mod nye tider. I fred og fællesskab. Rigtig godt nytår.